siger du? Det er også kan du se, om du kan få Magnus? Ja, Magnus. Kan du rykke til siden? Jeg skal lige have det. Det er jo han kom da lige tæt her, hva'? Jeg så ham. Gjorde du ikke? Jeg kunne se hans ikke. Vi havde travlt med filmen. Jeg skulle se ramme. Så jeg må se filmen med. Han gik også yderst. Altså, den vej også, så var han herovre den række. Men jeg så ham. Filmen, det er kun. Det er dem, der er fri. Hallo! Hallo! Yeah.